Goddag og velkommen til Danmarks klogeste guide. I dag skal det handle om stråtægtag. Det er jeg simpelthen imod, fordi det simpelthen brænder alt for nemt. Det er simpelthen har alt for nemt ved at brænde. Og det er træls når nytårsaften, at man skal holde sig langt væk fra sådan et stråtægtag, fordi det simpelthen brænder alt for nemt. Der skal ikke særlig meget til, så brænder sådan et stråtægtag. Og det synes jeg er skidt, at man skal holde sig væk fra et hus, fordi det har et lortetag. Så man kan ikke fyre krudt af i nærheden af sådan et stråtægtag. Det må man simpelthen ikke. Det er simpelthen ulovligt. Fordi det alt for nemt kan brænde, hvis der kommer gnister derop. Så jeg vil simpelthen forbyde, hvis det var mig der bestemt i Danmark, og mig der var statsminister, jamen så vil jeg forbyde, at man må lave stråtægtag. Det vil jeg simpelthen forbyde. Det bliver simpelthen ulovligt, hvis jeg kommer til magten. Så bliver det ulovligt at lave stråtægtag, så må man ikke bygge det længere. Så bliver man simpelthen straffet, hvis man gør det alligevel. Så bliver man straffet. Så det går ikke med det stråtægtag. Det er et lortetag. Det er pisse irriterende nytårsaften, at man ikke må, at man skal holde sig virkelig langt væk fra sådan et hus. Fordi deres taget kan brænde nemt. Så skal man holde sig langt væk fra det. Og det er træls. Så derfor så skal det forbydes, så man nytårsaften kan være tæt på hus, som ikke har stråtægtag. Hvis jeg forbyder det, jamen så til sidst så er der ikke nogen stråtægtag længere. Så er der kun huse med normale tage, og som ikke brænder nemt. Så det er sådan det skal være. Der skal simpelthen ikke være nogen stråtægtag i huse. Hvis jeg bestemmer, så skal de rives ned. De bliver simpelthen revet ned. Hvis jeg kommer til magten, så bliver de revet ned. Så river jeg alle stråtægtag i hus ned. Så køber jeg dem op, med ejerne, og så river jeg lorten ned. Så river jeg simpelthen lorten ned. Simpelthen. Det bliver revet ned. Og så er der ikke længere stråtægtag. Så kan man nytårsaften sagtens stå tæt på hus og fyre af og fyre krudt af, uden at det er noget problem. Fordi de almindelige tage brænder ikke så nemt. Så sådan skal det være. Og jeg er jo Danmarks klogeste guide, så I skal jo lytte på mig. Jeg er nogle gange den klogeste, når det kommer til politik, så lyt på mig. Ned med de stråtægtag der. Ned med dem. Riv husene ned. Hvis jeg kommer til magten, så skal de rives ned. Så river jeg de tage ned. Og de simpelthen husene ned, som har stråtægtag. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen duer ikke. Det er åndssvagt, at sådan nogle stråtægtag. Så ned med dem. Så vi kan holde nytårsaften, uden at skal tænke på, at man skal holde sig langt væk fra stråtægtag. Det er nogle lortetag. Det er det. Simpelthen lortetag. Så det er lidt også en fyrværkerivideo, den her, som jeg har lavet tidligere, med fyrværkeriloven. Der skal ikke være stråtægtag. Det er simpelthen noget lort. De skal bare rives ned, hvis jeg kommer til magten. Så river jeg dem ned. Opkøber dem med ejerne, og så river jeg dem ned. Og ejerne har ikke noget valg. De skal sælge det til mig. Fordi det er mig, der er statsminister. Hvis det var mig, der var statsminister, så skal de rives ned i hus. Men jeg opkøber selvfølgelig husene, og de får en færre pris for husene, hvad de nu er værd, husene på det tidspunkt, at jeg køber dem. Og så river jeg dem ned. Og så vil jeg af med de skide stråtægtag. Så ja, man skal holde sig langt væk fra dem nytårsaften. Det er jo helt vildt. Man skal virkelig holde sig langt væk. Ja, fordi de brænder nemt i tag. Så stråtægtag skal forbydes. Det skal simpelthen ulovliggøres. Byg det. De brænder alt for nemt, og det er nogle lortetag. Og nytårsaften skal man holde sig langt væk. Så hvis man skal fyre krudt af i hvert fald, så skal man holde sig langt væk fra de stråtægtag, og det er pisseirriterende. Så lyt på mig. Jeg er Danmarks klogeste guide. Jeg kan gøre Danmark til et bedre sted at være, til et mere retfærdigt land. Meget mere retfærdigt land. Så lyt på mig. Jeg er Danmarks klogeste guide. Så sådan er det. Men det var så også en lidt kortere emne i dag. Jeg har også ikke lige så meget mere at sige om stråtægtag. Lige nu i hvert fald. Det er de vigtige ting, jeg har sagt her i dag. At de skrives ned, og det er nogle lortetag. Fordi de brænder nemt. Så derfor skal de rives ned, simpelthen fordi de brænder nemt.
Derfor skal de rives ned. Så sådan er det. Men tak for i dag. Hej.